Jeg så den lige, altså. User left your channel. Jamen, jeg glemmer altid, at det kommer ned. Ja, vi plejer at sætte den op lige. Når vi spiser aftensmad, så ser vi den dagen før. For jeg når heller ikke at se det om aftenen, når jeg tager på arbejde. Nej, det kommer jo kraftigt med på en gruppe. Ej, hvor er det røvende om barn, det er. Ja, det må man sige, altså. Ja, og folk, de burde have faktisk tænkt sig mere om. Ja, jeg selv, jeg ser det nu. Oh my god. What the fuck? Ej, få nu. Det er fedt af faren, da han siger, at han prøver lige at tænke sig lidt mere om. Parker har ja. Lige fået en granat ud i tunen. Fuck, den er åndssvag. Vi har lavet et interview af faren også bagefter. Og rekonstruktion af... af ja, det er ham snake, ja. Hold nu kæft, man.
Jeg har ikke overvejet, så prøver at lave hvad siger det, den der shotgun server om til, til hardcore. Jeg kommer ikke til at holde gang i hardcore server. Det kan ikke ses på serverlisten, medmindre man søger decideret efter det. Hvad for noget siger du? Hardcore server kan ikke ses på serverlisten, medmindre man decideret søger efter det. Ja, kan det ikke? Nå, så skal du ind og tjekke af i hardcore. Nå? No. Hvis det er preset bare står så normalt. Det går ikke hardcore. Nej, så ser du ikke hardcore server. Nå? No. Men jeg tænker mere sådan for at så ja, så falder folk måske lidt nemmere. Jo. No. Og vi havde haft en til dem søger gør med hardcore mod det. Det er ikke rigtigt. Der er ikke nok på gaden, eller hvad? Der er ikke nok, der finder dem. Ah. Det er ikke bare et spørgsmål om reklame. Det er det sgu ikke. Altså, hvis folk ikke søger efter det, så er det vel ikke, fordi folk gider spille det, måske. Ej, det kan bare, det kan være, det er bare fordi, jeg er sådan en, der går fordi sådan noget hardcore. Jamen, der er flere fan af, der har spurgt efter det. Ja, sammenholdt kan jeg ikke i hvert fald. Ja, dem, der plejer at spille kamp, noget, de plejer ikke at være vildt med hardcore. Ja, sammenholdt, han hedder det. Som pesten. Det er lidt smart, fordi hvis det er, at man sidder og ligger som sniper eller lignende, så et skud fra en sniper, så i torso, så ligger man. Jo, det er meget nemmere at slå hjem på hardcore server. Det er også det, jeg mener med, at så tænker folk sig lidt mere om. De bare løber hovedløs rundt. Pick up the first day. Okay, 33 ud af 32.
fanden sker der, mand? Ikke den eksplode. Ja, jeg skal ikke. Channel switched.